Denne æske rummer intet mindre end en verdenssensation. I denne ligger der et eventyr af H.C. Andersen. Det er et hidtil ukendt værk, men det er ikke bare hidtil ukendt, det er i virkeligheden også, hvad man mener må være det første værk fra Andersens hånd af. Lad os se, hvad eksperten siger til det. Tællelyset af H.C. Andersen. Det syede og bruste, mens ilden flammede under gryden. Det var tællelysets vugge, og ud af den lune vugge gled lyset formfuldendt, helstøbt, skinnende hvidt og slankt. Det var dannet på en måde, som fik alle, der så det, til at tro, at det måtte give løfte om en lys og strålende fremtid. Og løfterne, som alle så, skulle de virkelig holde og opfylde. Det her, det er jo et helt fantastisk fund. Det er en afskrift af et eventyr, som H.C. Andersen har skrevet som barn eller ganske ung, og givet til en Madame Bunkeflod. Det hedder Tællelyset, og det er jo et helt ukendt eventyr, og da det til med må regnes for at være det ældste, så har vi altså Andersens første eventyr her. Fåret. Et nydeligt lille får. Det var lysets mor. Og smeltegryden, det var dets far. Fra dets mor havde det arvet sin blændende hvide krop og en anelse om livet. Men fra dets far havde det fået lysten til den flammende ild, der engang skulle gå igennem marv og ben og lyse for det i livet. Det er jo interessant, fordi Andersen han nævner i sine tidlige erindringer, der nævner han Madame Bunkeflod som en af dem, som betød meget for ham i hans barndom. Hun var en præsteænke og boede på den anden side af gaden i Munke Møllestræde, og hun havde jo sit eget lille bibliotek. Hun var sammen med de andre enkefruer, som boede i de ejlskovske boliger, jo af en højere klasse, de havde dannelse, og det var nærmest et lille læseselskab, som Andersen han blev inviteret indenfor og deltog i. Det var i hendes hjem, at Andersen fandt ud af, at han ville være digter. Vi kan jo se, at det, der er tale om en afskrift. Det er ikke Andersens håndskrift, men det er dedikeret til Madame Bunkeflod. Og så bærer eventyret jo også karakter af det, som er karakteristisk for H.C. Andersen. Det har det velkendte emne om det indre versus det ydre. Og så har det endda også det helt overraskende karakteristika, at det er et tingseventyr. Det handler altså om et lys, en død ting, som er besjælet. Det er lysets historie, vi får at vide. Det har været en gave fra H.C. Andersen til Madame Bunkeflod. Og hvis man skal datere det, så må man jo sige, at Andersen han forlod jo Odense, da han var 14 år gammel. Og så oplevede han jo forskellige ting i København, inden han kom tilbage til Odense. Han kom tilbage til Odense i 1823, efter at have fået sig en skoleuddannelse. Og man kan jo godt forestille sig, det vil jeg i hvert fald tro, at det her eventyr det befinder sig inden for det her tidsrum. Så vi taler altså om en H.C. Andersen, som i en alder fra mellem 14 år og 19 år. Da så de falske venner, at de ikke kunne nå det indre, og vrede kastede de lyset bort som en unødig tingest. Men den ydre sorte skal holdt alle de gode borte. De var bange for at smittes af den sorte farve, for at få pletter på sig, og så holdt de sig borte. Når man læser det her eventyr, kan man godt se, at sproget ikke helt er på plads. Det kan også være, at afskriveren har hjulpet lidt på Andersens sprog. Men det er jo et fint lille eventyr, som afspejler Andersens kommende karriere. Det er jo besynderligt, at det her spændende lille eventyr, det ligger i et privat arkiv til Plum-familien og ikke til Bunkeflod. Men Plum-familien var faktisk også en præstefamilie, ligesom Bunkeflod-familien. Biskop Plum, han var biskop i Odense, da Andersen forlod byen, og han optrådte faktisk i Plums hjem dagen før sin afrejse til København. Så Plum har selvfølgelig kendt til Bunkeflod. Og man kan se her, at det er givet til en P. Plum fra hans ven Bunkeflod, og den her ven Bunkeflod må være Madame Bunkeflods søn. Det bedste ved det her fund, det er i virkeligheden, at det er gjort af en bruger. Det illustrerer på fin vis, at kulturarv
også som afleveret arkivmateriale, er for alderen værd. I den gamle fyldningsdør fra 1893 har billedskæreren skåret titlen Gemt er ikke glemt. Det er et udmærket fyndord for et arkiv, men det er samtidig også titlen på et H.C. Andersen-eventyr. Med fundet af et hidtil ukendt Andersen-eventyr er ringen således sluttet. Har du fået lyst til at læse H.C. Andersens tællelys, kan du se det her.